så kom dagen endelig. Endelig, det siger jeg også. Jeg glæder mig så meget til i dag. Det har vi nemlig, fordi at vi har fået lov af Ford Danmark at låne den nye Ford Mustang Mach-E. Lige præcis. Og den er overdrevet fed. Og den skal vi selvfølgelig kigge på i dag. Det skal vi nemlig. Det bliver rigtig, rigtig godt. Så velkommen til Elektris. David, jeg har tænkt over, du siger Mustang, ja. Og ikke Mustang, som nej. Jeg siger. Det er jo en Ford Mustang, vi får. Nej, det er en Ford Mustang. Det er jo samme, at altså, du siger jo heller ikke Apple, når du siger Apple, vel? Nej, men altså... Og Rasmus, jeg har lige fundet ud af, at du siger jo... Altså, når du siger chorizo, hvad siger du der? Så siger jeg chorizo pøls. Det har vi altid sagt i min familie. Skal vi bare sige, at det er en Ford Mustang? Måske meget for dansket. Nå. Jeg kalder det en Ford Mustang. Og når vi står her foran den, så skriger den jo allerede af en klassisk Mustang med det her store logo. Ja. Til gengæld, så grillen, den har de lukket, for der er jo ikke noget luftindtag nu, hvor der ikke er nogen motor. Nej. For det er jo elmotor, der sidder i. Ja, det er den nemlig, og der er jo nemlig årsag til, at der ikke er grill. Der er ikke motoren, så der er ikke behov for det der udtag. Nej. Så i stedet for har elbiler fået plads til det, der hedder en frunk, det vil sige en front trunk. Og i det her tilfælde på en Ford Mustang, der er der altså en lidt anderledes frunk, de har, fordi de har gjort den vandtæt. Og det er jo faktisk et forholdsvis stort rum, det her. 100 liter. Når vi siger vandtæt, så sidder der simpelthen en lille ventil nede i bunden, hvor alt det våde tøj, eller kunne også godt fylde med isterning, hvis det var det, man ville, eller hvis man nu havde kommet ud og var ude at surfe og smidt sin våddragt herned. Det er ret smart, men en ting også, når jeg nu står her, vi har lige poppet den her op, det er, at der er jo faktisk, altså, de er meget, meget, meget glade for deres Ford Mustang-logo. Ja, der er en her også. Kan vi ikke lige prøve at tælle, hvor mange der egentlig kan være? Hvis der var to der, Der er to der. Så sidder der også nogen på... Øj, hvor fanden lukker vi den? Fint. Det var dig, der ødelagde den. Ej, det er bare... Ej, du ødelagde den. Sådan der. Et, to... Så sidder der jo fire, for der sidder et på hvert hjul. Ja, det var seks. Så sidder der sgu også her i lygten. Ja, der på siden, ja. Otte. Det er jo otte. Ja. Selvfølgelig på rattet, det er ni. Der er Bang Olufsen faktisk, men det er ikke der. Der er også B.O. Og der hernede i... Det er der også herovre. Det er jo så 11. Og så lige sætter sig ind og kigger. Men der er sgu heller ikke noget. Og så er der jo bagpå her selvfølgelig. Det er 12. Ja. Og så har jeg lagt mærke til, at der faktisk også er en her. 13. 14. Der er simpelthen også ikke det. Der er 15. Der er der. Men jeg synes alligevel, de er rimelig diskret gemt. Ja, det er faktisk okay. Så lad os lige adressere elefanten i rummet, fordi når man snakker om Mustang, så tænker man jo lidt noget andet, I ser nu her for siden. Fordi det her er jo en SUV, en mere familieorienteret bil. Det er blevet en stor bil lige pludselig. Altså en Mustang, det er jo en lille muskelbil. Men... Jeg kan ikke kalde den lille muskel. Det er stadig en bred bil, men den her den er virkelig bred og virkelig lang. Bare hele karosseriet her, nu læg mærke til her bagenden, sådan en coupé-lignende form, som vi så med Audis... Det er blevet en sportsback. Ja. Men så er der altså lige det her sorte tag, som i den her, det her design er lidt mere usynligt. Man kan godt se, at det er der selvfølgelig. Men det gør faktisk, at der er stadigvæk højt inden så på bagsædet, højt til taget. Men det ser man ikke udefra. Der ligner det stadigvæk den der afrundede hjørne og bagenden. Lige præcis. Og et andet sted, hvor den her bil virkelig skiller sig ud fra andre biler, ikke kun den almindelige Mustang, men det er simpelthen, at den ikke har nogen håndtag. Der sidder ikke noget der, og der sidder ikke noget her. Til gengæld, så har de lavet en lille smart knap her, man kan trykke på. Bum, så popper døren ud, og så er der sådan en lille gribetag, eller hvad fanden man lige kalder det. Ja, det her det virker som om sådan en ekstra monteret mærkelig ting. Det er lidt mærkeligt. Jeg synes ikke, det er så pænt. Nej, men altså. Til gengæld her på den bagerste dør, der er der ikke noget gribehåndtag. Der skal man altså have fingrene ind der, og så kan man åbne. Og der vil jeg sige, nu har jeg børn, så bare den der tanke med, at de skal ind der, og man har mulighed for at få fingrene ind der. Der er noget med. Prøv at lade dem sidde. Ja, fordi der er lavet en lås. Der sidder nemlig heldigvis en lille metalpæl, som kører ud, så når den åbner på det, så kan den ikke klemme over fingrene. Og så skal man først lige løfte den, og så kan den selvfølgelig lukke i. Det er jo smart nok, de små detaljer. Og dem er der rigtig mange af, når vi snakker den her Ford Mustang, fordi jamen, den er faktisk mere eller mindre fremtidspræget i og med, at man kan benytte sin mobiltelefon som en fuldblods bilnøgle. Ja, altså i stedet for at skulle komme hen og åbne op, så kan du bruge mobiltelefonen, bare den i lommen, så åbner du. Og så er der selvfølgelig også den her fysiske nøgle, som man kender den. Og så er der altså en tredje ting, fordi her der er der en række tal, og det fungerer som en kodelås. Så hvis man har glemt sin nøgle eller telefonen måske er gået død for strøm, så kan man jo ikke komme ind i bilen. Men det kan man så alligevel, for så taster man selvfølgelig bare sin kode her. Stor skærm, lækkert ret, stort Mustang-logo. Hvad synes du?
Jamen altså generelt synes jeg faktisk, når man kigger på interiøret her, er det meget ulig Ford, fordi der er ikke så mange knapper eller alt muligt. Det er meget sådan enkelt lige til herinde, og alting er kastet op på den store skærm. Ikke? Man bliver ikke lige så forvirret. Nej, det gør man ikke. Jeg vil sige, det her er jo meget Tesla-skærmen, vi har med at gøre. Det må man sige. Udover den eneste forskel, det er, at der er den her store skru op og ned knap, ja, som jeg simpelthen ikke forstår. Nej, det er, jeg kan godt se tanken med, at den sidder der, fordi at når man så kører afsted, så har du også den til at orientere dig. Altså ja, taster det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Men selve kvaliteten på den her, og som bare er en stor volumenknap, ja, det er simpelthen for mærkeligt. Det giver ikke nogen mening. Ja. Men ellers så synes jeg jo, det ser lækkert ud med noget kunstlæder, de røde syninger. Der er 10 BO-højtalere fordelt rundt omkring, som ja, også ligesom er integreret i hele panelet heroppe. Jeg får lyst til, at vi skal ud og give den gas. Det synes jeg, vi skal. Ja. Skal vi ikke gøre det? Jo, perfekt. Ja, så er vi afsted. Jeg synes faktisk, bare lige første indtrykket. Jeg synes faktisk, det er meget behageligt. Jeg synes også, det er behageligt. Der er dejligt stille i kabinen, synes jeg. Altså, der er forskellige indstillinger. Du kan vælge mellem tre forskellige. Det, vi kører lige nu, det er Active, som er mere sådan en klassisk en. Ja. Så er der en Whisper en, som... Altså, den, jeg tænker, Whisper, så burde den være stille, men hvad står der her? Sikkerhedsmæssige hensyn er nogle funktioner blevet deaktiveret. Det ved jeg sgu ikke. Nej. Men så er der jo også den her Untamed. Det er den, der er sjov. Det er nemlig den, der er sjov. Og der ved jeg ikke, om I kan fornemme det derude, men der kommer lidt lyd på, når du om lidt trykker på speederen. Ja, der er en fremdriftslyd, lige som det hedder, som er altså virtuelt inde i kabinen. Det vil sige, det er ikke udadtil. Det er lidt spøjst. Men nu prøver jeg lige at give den gas, ikke? Ja. Altså, det er rumskibet, der letter, ikke? Ja, det, man kan altså jeg høre det. Jeg er normalt ikke til sådan virtuel lyd, men jeg synes faktisk på en eller anden måde, fordi det er sådan en bil her, så føles det meget boss, når man lige kører afsted. Og så er der også nogle andre ting ved Untamed. Selvfølgelig får man flere kræfter, flere muligheder for at give den fuld gas. Altså, ja, speksmæssigt er det ikke en bil, som fuldstændig springer rammerne. Altså, vi har en tophastighed på 180 km i time. Mm. Den kører 0-100 på 5,1 sekund. Og så har den, hvad er det, 351 hestekræfter. Altså, det er jo ikke... Jo, det er da en voldsom bil. Det er da slet ikke det. Men man har set vildere. Der, hvor det virkelig er spændende, det er jo nu, når vi kører ind den her bil, så tænker man, den her, den ser dyr. Ja. Den ser rigtig dyr og voldsom. Det er den ikke. Nej, det er den faktisk ikke. Altså, man kan jo få en frapris, der hedder 399.000 kroner. Lige præcis. Og den her, den har jo fået fuld pakke. Ja. Så den ligger lige lidt over en halv million kroner. Og næsten 400.000 kroner for en bil, det kan godt være folk, der sidder til. Ej, det synes jeg stadig er mange penge. Jamen, det er, det er det jo også, men I tager betragtning af, du har en Mustang her, det er en SUV, du har de specs her. Plus, du kan selvfølgelig ikke få 400.000, så jeg lægger lidt ekstra oveni, få en pakke, som gør, at batteriet er stor nok til, at du kan køre 610 km på en opladning. Jeg har lidt her med, når jeg sidder. Jeg synes faktisk ikke, jeg har så voldsomt meget plads. Er det er overraskende lidt plads. Jeg synes, det er okay. Nu har jeg også kørt sædet langt tilbage. Jeg er ikke lige meget, der sidder bag rattet. Til gengæld, ruderne, de er ikke særlig store. Nej, forruden er ikke sådan. Det er jo nok fordi, at den skal have det her Mustang-look. Ja, det er noget med, altså der er nogle store rammer, og man har ikke det bedste udsyn. Og så samtidig den her lille instrumentpanelskærm. Ja, den er lidt mærkelig. Ja. Men altså, den store skærm, den spiller jo. Jeg tror bare, de på en eller anden måde skulle have kørt det mere sammen. Ja, det gør, hvad du har ret. Det gør, hvad det er, den ligger i. Men alt i alt, en dejlig bil. Vi kører behageligt, det kan man sgu sige. Den her bil, David, den kunne jeg godt tænke mig. Ja. Altså, jeg synes virkelig, den er fed. Ja, jeg synes, det er nogle vilde specs. Det er en skarp pris. Ja. Den ser sindssygt godt ud. Jeg vil måske lige fjerne hattehylden om i bagagerummet og en lille skrue-op-knap. Der er nogle bittesmå detaljer, som gør, at man tænker, det er lidt irriterende i forhold til dørene, og hvad ved jeg. Med de store hele, så er det virkelig faktisk en overraskende fed Ford Mustang. Da jeg første gang hørte, at de skulle lave den her SUV, det er en god idé. Nu når man prøver den, når man sidder i den. Ja tak. Jeg siger kæmpe ja tak. Altså, jeg synes, det er så fedt, og jeg synes ikke, det gør noget, det er blevet en SUV. For jeg tænkte nemlig også, lige da jeg så, at den blev lanceret, han har sagt, blev offentliggjort. Men nu skal vi desværre aflevere den her tilbage. Men der kommer selvfølgelig en ny episode på et senere tidspunkt, hvor vi låner en anden bil. Og hvilken bil det skal være, det kan I selvfølgelig skrive ned i kommentarfeltet. Og så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses igen.